Hej alle sammen. Jeg vil lige lave en lille unboxing video af det nye julekit fra PTV, Picture in the World Kit Klubben. Jeg har både hovedkittet og nogle add-ons, og add-onsene dem tager vi lige til sidst, så dem flytter jeg lige her fra starten af. Men lad os kigge lidt nærmere. Jeg er jo ret vild med den der indpakning, der altid kommer i, at man kan se et af papirerne og så alle de her pynteting i den her pose. Sådan der. Og hvis vi starter med pynten, så er der to små tags med. Just for you og with love står der på mine. Jeg ved ikke, om de er forskellige i alle pakker, eller om det er de samme to tags, alle har fået. Jeg synes, de er rigtig, rigtig fine. Jeg er vild med farverne. Så er der noget sådan lidt grov bånd, twine. Der er nogle halvperler i sølvfarvet. Og der er rigeligt, der er 300 styks. De er fra Dixiecraft. Så er der de her mini placemats hedder de. Det er nogle die-cuts fra Jelly Bean Soup, og der er 6 stykker i. Jeg prøver lige at pakke dem ud, så kan I bedre se dem. Der er den her, der ligner et kamera med et lille udskåret hjerte. Og dem her, de er rigtig gode at bruge enten som fokus på et kort, eller som detalje på et layout. Så er der den her kaffekop. Den synes jeg er helt vildt hyggelig. Sådan noget med, at du kunne lave et kort og sende til en veninde og skrive noget med, skal vi snart ses? Og så til en eller anden kaffedate. Der er den med sommerfuglen. Og dem her kunne du sagtens, det tror jeg, jeg vil gøre, hvis det var mig, så vil jeg give dem noget farve og lidt. Så det kan man sagtens gøre. Today. Der er en sådan en negativ af en fjer. Og en, hvor der står happy. De er mega fine. Og den her med today og happy kunne fx også være titlen på et layout, hvis man laver det på et scrapbooking layout. Så er der noget af det, jeg har glædet mig allermest til. Der er det her stempelsæt. Det er også fra Jelly Bean Soup, der har lavet det i et samarbejde med Hampton Art. Og det hedder Garden Harvest. Prøv lige at åbne det. Og så tager vi lige den der ud, og så skinner det nemlig ikke sådan i kameraet for jer. Sådan der. Men der er sindssygt mange fine både motiver og tekster. Og det der er ideen, det er, at du kan stemple nogle af de her massive motiver, og så med en anden farve stemple indmaden på blomsterne eller på bladene oveni. De er simpelthen så fine. Sommerfuglen er jeg også vild med. Så er der Choose Joy, So Blessed, Thank You, So Very Thankful, Incredibly Grateful, Unbelievably, nej, jeg kan overhovedet ikke snakke i dag. Unbelievably blessed. All together is my favorite place to be. Og hello. Så fint. Og det glæder jeg mig virkelig meget til at lege med. Jeg har en masse idéer til det her stempelsæt. Der er 33 stempler i sættet, så det er rigtig, rigtig mange. Den her, den venter vi lige med til sidst. Så er der alle papirerne. Og jeg ved, at Anja, hun altid, som det første papir, lægger en af de papirer, der ligesom repræsenterer kittet ret godt. Og jeg blev så glad, da jeg så det her papir. Jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig fint. Og jeg er vild med farverne. Meget sommerligt, feminint. Lige noget, som jeg synes, der er fint at arbejde med. Papiret her, det er fra... My Mind's Eye. Og
Jeg ved ikke, om man kan se, det står dernede. Og det er fra den serie, der hedder... Hov, det må I undskylde. Det er fra den serie, der hedder Gingham Gardens. Bagsiden er sådan en fin, støvet, gul stribe. Og papiret her, det hedder Amanda. Så er der papir nummer to her, som også er for mig og mine tegne. Nu viser jeg lige den der side først. Og det er stemplet, eller det er et stykke kraftkarton, og så er det nærmest som om, at der er stemplet ovenpå med sådan en sart gul sværte. Så det er meget i baggrunden, man ser de her blomster. Virkelig, virkelig fint. Det er også fra Mama Asai, fra den serie, der hedder My Heritage. På bagsiden er det den fineste træstruktur, men med det samme, det her med, at den er sådan meget i baggrunden, meget tone i tone. Og papiret hedder Legacy. Jeg kan se, den har lidt svært ved at fokusere på det. Så er der fra den samme kollektion som det første stykke papir, den her Gingham Gardens, også fra My Mind's Eye, der er det her papir, hvor der står, There will be flowers, you make me happy when skies are grey, love grows every day, you are my home darling, osv. Mange sådan positive sætninger. Mega fint. Og så er det sådan en let grålig baggrund. Næste side, den er blå med tern. Og papiret hedder Birdie. Se med kameraet lidt svært ved at fange det der, hvor det står sådan hvid på sort. Men Birdie, jeg skal nok lige skrive det i teksten her. Også for mig, man siger. Så er der et papir fra Alexander Rinke, som er det her meget farverige. Men hvis man ser på blomsterne fra det første, så passer det super godt i farverne. Og så er det sådan lidt vandfarve, det ligner. Og så ligner det, der er stemplet ned henover med noget hvid. Meget fint. Jeg kunne sagtens finde på for eksempel den her blomst og klippe den ud og bruge som en detalje på et kort eller layout. Og papiret har nummer 10, 15, 41. Rinkes papir har ikke navne, de har nummer. Så er der det her, også fra Gingham Gardens, som vi har haft et par stykker, der også var. Mega sommerpapir. Det minder mig sådan om ens barndom, ens mormor, der havde blomster stående. Og haven var fyldt med roser osv. Meget, meget sommerligt. Jeg er vild med det. Bagsiden er rød. Sådan, det ligner nærmest sådan en skovturstue. Sådan en lysrød, rosa-agtig farve. Og papiret, det hedder Savannah. Så er der det sidste papir, som på den ene side er den her grønne stribe. Også meget sådan tone i tone. På den anden side, der er der de her cutter parts. Og dem elsker jeg, når der er med i et kit. Fordi at jeg så har alt muligt pynt at arbejde med. Nogle fine tags. Den her blomst kunne jeg godt finde ud på bare at klippe ud kun som blomst. Der er nogle labels hernede. En tekst herop, hvor du også kan skære den ud i sådan strimler og sætte på. Mega fint. Og det er fra Heidi Swaps Storyline Light, Storyline. Hvad hedder den? Storyline. Ja, chapter står der selvfølgelig. Storyline chapters. Det var lige den der tekst, jeg ikke lige kunne læse. Og papiret hedder Everyday. Har nummer 31, 53, 20. Mega fint. Så
laver Anja fra Pictures World laver altid sådan en en lille udfordring her. Hvis man er med i Kidklubben, så kan man hver måned deltage i et par konkurrencer. Og hun skriver altid lidt om kittet, og så kommer der lidt om udfordringerne hernede. Og i den her måned, der er der en layout-udfordring, hvor du skal lave et layout ud fra skitsen. Der skal vi bruge materialer fra kittet, og du må gerne tilføje ting fra tidligere kits også, og selvfølgelig også supplere med egen ting. Og skitsen, det er altså den her op. Og det er ikke ens betydning med, at ens layout, scrapbooking layout, skal være fuldstændig ens med det her. Man skal lade sig inspirere af det her. Det vil sige, at man må gerne dreje skitsen, man må gerne undlade nogle af elementerne, men man skal bare kunne se, at det her, det har ligesom været inspirationen. Så er der en kortudfordring, hvor at du skal lave et kortud for skitsen. Du skal bruge minimum et stempel fra stempelsættet, jeg viste før. Og selvfølgelig også bruge materialer fra kittet, hvor du også gerne må supplere med andre egne materialer. Og igen, en mega fin skitse med et lille motiv her og en lille sky derop. Og det behøver jo ikke at være et stemplet motiv, du sætter på. Det kunne sagtens være, at du tog en af de tags, der var fra det sidste papir, jeg viste, skar ud og satte ind i stedet for. Man skal bare kunne se, at nogle af elementerne er brugt, at man på en eller anden måde har lavet sig inspirere af det. Du kunne også sagtens dreje skitsen, så at cirklen her, den var øverst, og så du havde din tekst stående denne her vej, så vil det stadigvæk være et kort, der var lavet ud fra skitsen. Det var hovedkittet. Så har jeg selvfølgelig også købt nogle add-ons, fordi det er noget af det, jeg elsker allermest ved kitsene fra Picture in the World, det er, at hun har add-ons også. Det er produkter, der ikke følger med i kittet, men som du kan købe ved siden af, og så er de tilpasset, så de passer til resten af kittet. Og jeg har købt 4 ting den her gang. 3 af tingene er papir, så dem tænker jeg, eller de er alle sammen papir faktisk, men 3 af tingene er 30x30 ark. Jeg har købt det her vellum, og det er fra Create Paper Maggie Holmes og hedder Sweet Story. Og så er der det her fine guldfolie på. Så er der også fra vellum her med guldfolie fra Create Paper, og det hedder Fresh Bouquet. Og så er der et stykke acetate. Det er altså ikke vellum, men sådan gennemsigtig plastik med guldglimmer prikker. Det er næsten svært at se for jer. Jeg prøver lige at tage et stykke papir under. Sådan der. Så tror jeg, det er lidt nemmere. Og det er også fra Create Paper Maggie Holmes og hedder Heritage. Eller det er fra den kollektion, der hedder Heritage. Og så har jeg også købt den her 6x6 blok. Den er lavet af Hobbygross og hedder White Wood. Og der er 8 designs. Der er 3 designs med 8 af hver. Og det er på 200 gram. Og det er kun enkelt side, tror jeg nok. Nu skal jeg lige prøve at tjekke. Jeg har faktisk ikke haft den åbne endnu. Her vil jeg altså også sagtens kunne bruge forsiden, så vil jeg bare undgå den her del, men så kunne jeg fx dække den til. Skulle jeg lave et kort, så kunne jeg tage og dække den til på en eller anden måde. Så man kan sagtens bruge forsiden her også. Ja, det er enkelt sides papir. Så er der den der version. Nej, der er 8 designs, og så er der 3 af hver. Det er sådan, den skal læses. Og det er sådan en hvidvasket træ, det hele. Den der. Meget grå i tonen. Og meget neutral, og det kan jeg rigtig godt lide. Den der.
og rosinen i pølsen. Den der, som er en af mine favoritter. De er virkelig, virkelig fine. Så, det var alt, hvad jeg havde at vise for i dag. Jeg håber, I får en rigtig dejlig dag. Husk, I må altid gerne både kommentere, like, abonnere og dele ting her fra min kanal. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan I nede i beskrivelsesboksen finde min mailadresse. Og ellers så skriver jeg også lige linket til Picture in the World hjemmeside, hvor I kan gå ind og læse meget mere om den her abonnementsløsning med den her kitklub. Så tusind tak, fordi I så med. Ha' en dejlig dag. Hej hej.